Goddag til vloggen. Klokken den er 14. Jeg har lige fået lagt video op. Jeg har ikke mere plads på min computer. Jeg har under 1 GB, så den første video, jeg gemte ud, den var tom 1 minut. Så gemte jeg den ud på et SD-kort, så kunne den komme op. Den her larmer stadigvæk. Så jeg bestilte her i... Hvornår var det? I forgårs, der bestilte jeg et ekstern harddisk, som jeg bare kunne have som backup fra Elgiganten. Og den burde jo blive sendt her. Når de ikke sender noget i weekenden, så burde den være sendt i dag, men jeg har ikke fået noget besked om, at det blev sendt. Så det er super fedt. Jeg ved ikke, hvornår jeg får den. Og så har jeg lige prøvet at lave det her. Baked beans. Det koster ikke noget. Det smager også af pis, så det laver jeg aldrig igen. Jeg har ikke fået min pas endnu. Der kunne godt gå lidt længere. Men altså, det der fucking Elgiganten. Hvor fanden får jeg ikke en fucking besked om, at de har sendt mig eller et eller andet, mand? Jeg har seriøst lige sat mig, ikke? Og jeg tror, at da I så, jeg sat mig. Og så sætter jeg mig ned, så tager jeg min mobil op i hånden. Og så får jeg en besked om på mail, at pakken er sendt. Lige da jeg sætter mig. Man skal bare brokke sig. Så sker det. Fuck, mand. Jeg har lige vågnet. Jeg faldt i søvn. Eller en mærkelig grund. Klokken den er 6:30, mand. Fuck. Det var meningen i dag, jeg ville tage til H&M, men jeg ved ikke rigtig, om det bliver det. Altså, jeg skal lige... Altså, de lukker om halvanden time, mand. Jeg tror ikke engang, jeg kan nå derinde, hvis det var det. Hvor kæft en dag, mand. Og min mor var så flink lige at køre mig til Rutgerscenteret, så jeg lige kunne få købt det der tøj der. De lukker sådan om en times tid, så det passer fint. Super! Lige gå ind, jeg skal lige have noget sukkervand, så jeg lige kan overleve. Og i stedet for at købe sukkervand, så prøver jeg at købe hvid vand med brus og lemonsmag. Det er sådan okay. Jeg ved godt, at det ikke tænker det er lidt sundere, men jeg ved godt, at det ikke er, altså det er ikke godt for tænderne stadigvæk alt det der brus og alt det der, men jeg tænker sukkeren. Hvis man cutter den først, så den vej, siger jeg nu, og i morgen, der køber jeg sikkert en energidrik. Men altså, man kan altid starte et sted, så kan man... Yes, okay. Det er lige at få en toaster. Ej, den varm. Jeg har lidt nederen på, for den pakke, jeg fik af den der her tidligere, der blev sendt, den kan jeg se, den er ikke... Den er ikke... At, det er et eller andet, der hedder Brink. Eller Brink. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg tror, det er fordi, den kommer fra Norge af. Det er noget fra Elgiganten, jeg har købt nemlig. Der står bare, at, den er, at de har fået besked om, at pakken den kommer. Men det der udbringningsfirma, de har det ikke. Så jeg ved ikke engang, om jeg får dem i morgen. Jeg håber virkelig, jeg får dem i morgen, fordi jeg skal til København den 7. og 8. Så jeg er ikke hjemme der, og jeg har ikke mere plads på min computer. Så alt ligger på det her SD-kort. Det er nu... Så jeg skal bare fatte den harddisk der, så ja, jeg krydser fingre for, at den kommer i morgen. Jeg er fandme bange for, at den ikke gør. Og jeg vil hoppe i seng nu. Jeg ved godt, at jeg ikke har fået filmet så meget, men der er ikke sket så meget i dag. Jeg faldt i søvn der tidligere, og bare sovet næsten hele dagen væk. Så det var dumt, men jeg vil prøve at se, om jeg vil få redigeret, og så vil jeg hoppe i seng. I morgen skal jeg også se på lejlighed og sådan noget, så jeg skal gerne være lidt frisk i morgen. Fanden var det mere, jeg skal eller andet, så håber jeg, at jeg får den der pakke der, men det får vi at se i morgen. Tak fordi I så med. Vi ses. Hej hej.